Halløj og velkommen til en ny opdatering med Ariana Grande, som ikke er her endnu, men hun skulle komme i sådan noget event, Rift tour ting, som jeg tror jeg prøver at optage det, men jeg ved ikke om jeg kommer til at lægge det ud så, fordi jeg står ikke nogen steder om altså, angående copyright og sådan nogle ting. Jeg kunne forestille mig, hvis det Ariana Grande, der nok er nogen af hendes sange, jeg ved ikke hvordan det fungerer, så det må vi se på, om det er noget jeg må ligge ud leg. Den der har vi set. Under crew members. Kan man få en gratis paraply ved at logge ind? Okay. Og så har vi fået to nye skins. Den her, den ligner rigtig meget den originale. Det er vist bare håret, der er anderledes, så det ikke? Den kan det godt lige se på. Den er meget pæn. Og double cross. Mm. Okay. Åh nej, ikke det her igen, vel? Okay, kun 3 gange. Okay. Ny lobby. Ja, det skal simpelthen være sådan i den her update, at det jeg har forstået. Jeg har lige kigget lidt på Twitter, jeg har ikke læst så meget om det. Sløb skulle være sådan abducted, så man kan se, der er nogle ting, der begynder at svæve derinde. Og hvad det præcis sådan indbærer, det ved jeg ikke, men vi slog over og kigge. Og så skulle der komme den der Grab-itron, som jeg havde regnet med, at der var sådan en lille video herinde. Det er der ikke. Men det ved jeg, der er på Twitter. Eller YouTube eller sådan noget. Men det er sådan bare sådan en lille gun, man, altså der kan ikke ind og se den, men den, det kan også være, den er i spillet, når I ser det her. Altså en video. Men det skal sådan en gun, man kan sådan samle ting op med. Biler blandt andet, og så kan man skyde det i hovedet på folk. Man skulle også kunne gribe RPG'er, viser de vist i den video der. Så hvis nogen skyder en RPG på en, så kan man sådan samle den op og skyde den tilbage. Noget den stil. Det virker lidt spændende. Så det skal vi ind og kigge på. Ja, lad os bare komme i gang. Okay, altså på mappet kan man ikke se noget. Udover at det er blevet meget mørkt. Mothershipet, det dækker ret meget øen. Men altså sløbe, det ser ikke anderledes. Jo, det gør det faktisk. Nevermind. Det ser anderledes ud. Der er noget krater og sådan noget. Men der skal vi ned og kigge sig. Holy shit. Okay, wait, der sker 100% noget. Nå, Mothershipet er nede. Ah! Okay, what? Det er den, der lander nok rigtig mange nede. Der er min, jeg skulle tage på isøveren. Hvorfor er det lyset inde i lobbyen? Der er anderledes. Altså, jeg tog det her backblink på, fordi jeg synes, det lignede, at det var næsten helt man til den sorte farve. Så kommer man ind sådan grå, og det passer overhovedet ikke til nu. Altså, hvad? Sådan regnbueagtig herinde? Ja, det er bare lige kanten, måske. Okay. Whatever, har ham kant. Kanta dem, ikke nødvendigvis, men lige... Wait. Der er ikke nogen våben hernede, er der? Så alting svæver bare ind, og så er man sådan en hop-rock-effekt. Ah. Ja, AK... Det vil så... Læs... lad lige være. AK'en og... hvad hedder den anden? Den der... Fuck. Jeg har ingen match. Hvordan? Som jeg vil sige, I hate Danas. Nå. Jeg havde stadig fight rigskinnet, jeg kan ikke lide deres hitbox. Det jeg prøvede at sige, det var... Hvad var det, jeg prøvede at sige? Jo, AK'en skulle vist være buffet. Så den skulle skade lidt mere. Og skyde lidt smule hurtigere, tror jeg. Og det samme med den der Pulse Rifle. Jeg skifter lige backbling, det irriterer mig. Det kan I se. Okay, måske ikke helt det samme, vel. Men det ligner meget... Ja, den er virkelig godt ikke. Nå, nevermind. Det er mig, der er stupid, måske. Fucking hell. Jamen, der bliver en rigtig god landing nu. Jeg troede, der var clear, jo. Get up. Got it! Vi tager lige af. Wow. Fuck. Det kan jeg ikke overleve, det her. Den dør. Hvad laver jeg? Hvorfor går det? Nej. Hvorfor pusher han derud? Oh my god. Okay, der er rigtig mange, der lander omkring, og så tager der en, kan jeg godt mærke. Fordi holy shit. Og den tank, der lander mig og to andre, og så var der ham der. Jeg ved ikke, om det går, der ham på tanken. Og så er der også nogen der. Holy shit. Ej, ild, det er begyndt at blive træls igen. Det er sådan, der var en periode, hvor jeg ikke rigtig tænkte over det. Jeg føler bare, at det spreder sig sådan meget mere, end det plejer. Igen. Eller det kan også godt være en pille, var det, men altså, der skal ikke meget til for at smadre et hus. Altså, der er fest. Holy shit. Rangsen, der ser så mange mennesker i Sløb. Og der er også de der herude. Bounty bird. Hvor fanden lander man henne? Min pistol, I guess. Okay, get smadret en AK. Okay. Der er simpelthen, altså der er ikke nok loot til så mange mennesker, der lander. Så det vi gør, vi lander et andet sted. Looter op. Og jeg ved ikke, om jeg skulle bruge SMG'en der, men jeg havde SMG, så jeg ville hellere bruge en pistol. Så vi lander simpelthen et andet sted. Og så kommer vi tilbage dertil. Fordi, altså jeg tror seriøst, der lander 30-40 mennesker der. Og det der var bare ikke nok loot. Holy shit. Og skader den AK. Kan den lige ramme et skud? Jeg kan gerne lige se. Nej, man skal bruge AK'en. Brug AK'en. Hvad laver han? Hey, du skal bruge AK'en nu. Hallo, du lige... For science. Det er nu, du er på range. Nu skal du skyde ham med AK'en. Okay, man tager ikke forholdet, så ingen gør det på. Nej, okay. Tak for at lige teste. En dårlig test af med AK'en, men altså... Nå ja, der skulle også være hurtigt distracted. Der skulle være kommet sådan en ny portal igen nu. Som vist nok skulle... I sådan en ice-effekt. Burde man lige prøve at se. Jeg lige lander på den her. Og så... skal jeg derhen. Lige finder noget. Nå, man kan stadigvæk prøve selvfølgelig. Der er ikke noget loot på den her. Åh, fuck. Nej, wait. Åh, pyha. Okay. Det var shit. Vi lander lige et andet sted. Question mark. Hvad? Altså, hvor dårlig kan et plume være? 38. Hvad skadte den før? Skadte den engang? 38. Wait, what? Jeg skød lidt hurtigere, kunne jeg godt mærke. Men... Yes. Udskudt. Nå. Okay. Hvad du er? Det er stadig den der... Ja, super. Den tager vi stadig med den her. Eller hvad? Skal vi lige prøve den? Jamen, det er brokken over den. Men lad os prøve så. Jeg rammer mig selv her. Det kommer til at gøre lidt ondt, det der med, tror jeg. Uden at vide det. Ja. Yeah. Jamen, det er voldsomt. Altså, det er jo en gaskan, det der. Holy shit. Ved du, hvad det er? Hvorfor jeg bliver så nemt distraheret? Miau. Ah, der stod noget med miau-cycles. Det var ligesom det, jeg fik ud af det. Det var på den her lame man way. Hvorfor er det, jeg ser lame på sådan et dumt tidspunkt i leden? Der var en lama. Den er så... Nå, den er... Ja, gå... Ah, okay. Så det var her, den forsvandt. Alright, Eden. Men det er en NPC. Hvad fanden skal den have ud med en busk? Wait. Hvorfor er der sådan en advarselstegn? Wait, hvad har jeg gjort? Wait, what? Hvad skal sådan en herude med? Nå, der er sådan en. Wait. Er det den markerer? Ja, det var det. Ah. Smart. Hvad er den? Grab-itron. Holy shit. Wait. Og så... Okay, noget siger mig, at det, jo tungere det er, jo mindre kan man skyde med det. Ret gæt. Det er jo lidt... Oh, wait a minute. Ja, nu kommer alle testningerne... Alle testene. Det er det, der hedder. Yes. Testningerne, det er godt. Fordi hvis jeg nu tager den her ulv herover, som ikke er en ulv... Jeg har ikke... Det går godt. Det her vildsvin her. Nej. Okay, super. Du får lov til at være i fred, så. Det er også kun noget at nakke en med et vildsvin. Men nope. Hvad kan man tage et træ? Det kan man nok heller ikke. Nej, okay. Hehehehe. Hehehehe. Det er så meget ikke worth det her. Wait, det er faktisk fint worth. Tak. Lidt. Jeg er fan. Wait, der er sådan en alien andret herovre, eller hvad? Jeg går ud fra, at det er dem der, de markerer. Ja. Okay. Det er faktisk meget fedt, fordi de var lidt træls at finde før. Ved man lige, hvad man er i nærheden af dem. Hvad kan man... Okay, jeg har bare lyst til... Jeg har ikke lyst til at fight, jeg har bare lyst til at samle alle mulige ting op og se, hvad fanden jeg kan med den her, hvad jeg ikke kan med den. Det kan lige være et big shield herinde over det. En kylling, det burde man godt kunne samle op. Det kan man nok alligevel ikke. Åh. Oh. Ja. Pis. Wait. Jeg holder nødt til at skabe fight ham. Jeg tror ikke, jeg kan gøre så meget andet. Hvad jeg ikke har den der. Jeg kan ikke matche det. Men det er da ikke engang så matche det der. Wait. Found him. Han er meget liv. Jeg har ikke match. Jeg har en match. Hvorfor byggede den ikke? Jeg er for meget liv. Jeg hader den der domæne. Nå. Jeg fandt den da. Så den eksisterer. Og den kan få sin normal chest, hvilket er rart at vide. Og kan der mange match? Ej, hvad? Altså, hvorfor har han så mange match stadigvæk? Hallo? Det synes jeg ikke, det er fair, når jeg går rundt med 200. Okay, så noget siger mig, han, uden at vide det, han muligvis har 3k match. Og han er stadig i gang. Det hedder han. Fucking maniac. Så dør jeg. Hvad altså, hvad? Jeg hader det spil. Åh, ja. Det læser også på Twitter, at... wait, der kom nye... at... hvad hedder han? Wish Ranger, han er altså... Han er død jo, åbenbart. Og sådan... Jeg tror, han er kommet tilbage som et... lille træ nu. Måske. Der er et skilt mere. Hvad er det for nogle skilte? $69. Nej. Hvorfor kan jeg ikke bare være i fred i det spil her? Kommer third party ind. Yep. Det er jeg ikke match til. Hvorfor kommer det en der, når jeg har... Åh, jeg hader det spil. Hvor kommer han derfor? Han kan lande ind i bogen. Han kommer ude fra et eller andet sted. Når... Oh my god, det er lort. Nu synes jeg også godt, at jeg må finde en lama, som ikke er... altså sådan på et dumt tidspunkt, hvor den forsvinder. Fordi... Jeg vil gerne have en sløb kanon nu. Guldpump, skar. Den nye der, og... Sløb kanon og full match. Jeg synes ikke, det er for meget for langt. Yep, følge en, ja. Why not? Okay, super. Men jeg har ikke lyst til at leve det godt. Hvorfor er det altid der en mere? Hvorfor er der altid en mere? Og hvorfor de bare skal læse mig? Ja, nu lagde man også væk. Fedt. Fucking maniac, mand. Nu får jeg ikke lagmand, fordi... jeg hader det her spil. Holy shit. Der er gang i den her. Alle mine venner, alle mine venner, alle mine venner. Halløj! Halløj! Også dig. Halløj! Halløj! Hvad fanden er det? Hvad? Ah, er der flere nu? Halløj! Hvorfor er det? Han holder op i! Han er ikke tilbage. Hvordan havde den? Tak. Back where we started. Gør du noget? Hvad fanden er I ved at lave planer her, eller hvad? Ah. Ah, det er bad piss. Så skal vi til launchen, mens den her. Jeg ved ikke, hvad jeg regner med, det vil ske. Hallo, lad det være. Jeg skal lige prøve noget. Jeg er lige ved at lege med den her nu. Nu synes jeg lige, vi skal lade være. Ja, den der. Den kom ikke så langt. Kan man bruge den som sådan en meat shield, egentlig? Er du det? Vil du have noget skjold? Holy shit. Okay, never mind. Overshot. Dang it! Folk vil meget gerne have mig følge. Jeg vil gerne have noget liv, synes jeg. Nok lige, jeg kommer og få lov til. Folk de jager der en som galning herinde. Fucking hell. Hvorfor er det alle sammen med mig nu? Er det bare fordi jeg har den her, eller hvad? I må finde jeres egen. Var der sådan en derude? En RPG, eller hvad? Hvad fanden sker der? Jeg prøver bare lige at hygge mig med noget Fortnite her. Nok. Det er lidt svært, når jeg sidder der. Holy shit. Ja. Fuck, der har fundet mange af. Det hedder ikke en anden, det hedder Artefakt. Fucker lidt. Spøvts. Oh, fuck. Jeg føler, jeg bliver ramt af alle. Jeg føler, man mobber mig nu, synes jeg. Okay. Hvad fanden? Hvad? Hej, lad nu være. Ikke også dig. Jeg føler ligesom, at alle er imod mig lige nu. Jeg ved godt, det er måske overdrivet, men det synes jeg ikke, det er. Yes. Ja, jeg vil give ham der. God idé. Og så har vi en zone herude. Jeg har 300 mats, og der er ikke noget, jeg kan samle op med den her. Den er faktisk lidt ligegyldig nu. Men nu er jeg. Der er ingenting, jeg kan samle op. Ikke den fedeste zone i hele verden, det indrømmer jeg gerne. En sniper har faktisk været meget lækker lige nu. Man kan ikke... Langt kan ikke nå. Den er ret useless nu. Ja, det var lidt det, jeg havde. Holy shit, det var da godt nok en scuff game. Hvorfor ender den også derude? Jeg kan jo ikke bruge den. Der er ingen, altså, der er ingenting, man kan samle op. Ikke en eneste ting. Oh my god. Okay, det var også... kæmpe stack game det der. Holy shit, mand. 16 alien artefacts. Ej, de er altså lidt nemmere at finde nu, hvor der faktisk er sådan en markering på mappet. Det er rart nok. Ellers skal man sådan så finde kort over dem. Ikke at jeg rigtig skal bruge dem til noget. Jeg har sådan det meste værre med her, ikke? Jeg mangler jeg nogle øjne. Noget af det der. Alle de der. Som man er nok lidt ligeglad med. Ja, det er jo ikke skin, jeg kommer til at bruge. Altså, det er en sjov nok idé. Måske bare ikke lige det fedeste. Superman, 7 dage. Det er nok ikke det, der kommer ud, så nok 5 dage. I guess. Ja. Yeah. Ikke lige den mest episke gamerdag. Der var meget i lobbyen og sådan ting. Jeg er som til at spille tidligt. Fordi jeg tænkte, at der var ikke så mange gamere på. Det var der heller ikke som så. Der var lidt, men jeg tror det mere, fordi jeg er vant til at sidde og spille om aftenen. Så min reflekser om dagen er simpelthen... De eksisterer ikke. Så ja. Altså, thoughts på den nye ting der... Jeg har ikke fået kill med den. Men det er jo det samme som den der saucer-ting. Altså, man skal vel bare lige være lidt heldig. Og den smadrer ikke så mange builds, så, men det er også godt. Man skal bare sådan time det lidt rigtigt. Ellers så er den sådan lidt, lidt mærkelig et eller andet sted. Altså, den er ikke OP, føler jeg ikke. Men jeg er heller ikke blevet fået testskatten endnu eller sådan noget. Men det er da sjovt nok. Okay, det er fedt nok, at man kan samle ting op med, ligesom en harpun også. At man så der måske lige kan ekstra et eller andet med. For eksempel, hvis man nu har en sløb kanon, og man finder en ekstra, og man lige vil have den med. Så kan man egentlig godt bære den med i zonen, I guess. Måske meget nice. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvor meget... Er der nogen, der ved... Jeg ved, at sådan biler og sådan nogle ting, det er nok one-shotter. Eller ikke de små biler, men lastbiler og trucks og sådan noget gør. Hvad med sådan... Så skyder en stol på en folk. Ja, det er tydeligt. På en person. Hvad skader det så? Hvis man bare sådan en lænestol, eller et eller andet. Eller, hvad har I prøvet at ramme med, og hvad er det skadet? Kan jeg også bare skrive. Det kommer måske være ret nok lige ved. Ellers så, hvis I kunne lide videoen, så vil jeg gerne like, og så må I lige pray for, at jeg har lidt mere held næste gang. Fordi jeg synes, at jeg er godt nok uheldig i dag. Det gør jeg altså. Men ja, det er heller ikke godt.